skal vi lave noget manipulation. Og hvem af jer er sværest at manipulere med? 100%. Jeg er ung, jeg er hurtig, ja. Oh yeah. Det her har vi fra børn. Ja. Fantastisk. Det her får dig en sandblad, og lad os sige, at du gerne vil have farven gul. Så lader du den farve vende op af, og så sætter du låget på. Men det er kun dig, der må se, hvilken farve du vender op af. Yes. Okay. Må vi heller ikke? Okay. Ja. Du har valgt din farve? Ja. Ved du, hvorfor du har valgt, som du har valgt? Ja. Se, mange gange sidder man sådan her, så vælger man den farve, som er i ens omgivelser. Og det kunne være rød, men det kunne også godt være hvid. Så hvid er der mest af lige nu. Så umiddelbart vil min første indskud til være, at du har valgt farven hvid. Mm-hmm. Har du det? Det er mit gæld. Nu forestiller vi os, at vi ser op på et hvidt lærred, og der står Sonica Gala. S-U-N-L-Y, så det staves S-U-N-L-Y ligesom solen. Så forestil dig nu, at du kaster en masse forskellige farver op på det her lærred, og lige omkring ud, så er der en farve, der løber nedad. Den farve, du ser nu, det er den farve, du vælger. Værsgo. Flotte farver. Flotte farver. Er du på? Cool. Se, nu vil jeg starte med at sige en farve. Kan du huske, hvad jeg startede med at sige som et eksempel? Ja, det var det. Gul. Gul. Så vælger folk mange af den farve, fordi den er i sidste ens sunde bevidsthed. Så du gerne vil farve en gul, du har valgt nu. Ja, selvfølgelig. Er det? Ja. Det er sindssygt. Så lidt af ham. Jeg må lige prøve. Du kan ikke meget mig. Jeg tænker på alt muligt. Okay, så nu forestil dig, at du står på en græsplæne. Du har en tennisbold i hånden. Som er gul. Som kaster op og ned, op og ned. Så griber du den fjerde gang. Fire gange kaster du den op, så griber du den fire gange, og så er den skiftet farve. Den farve, du ser nu, det er den farve, du vælger. Okay? Så lader du den op af, så vi kan se efterfølgende, at det er den rigtige farve. Okay. Nu er det spændende at se, om vores danske udlænding har forstået mit danske sprog. Basim. Er du klar? Ja. Cool. Jeg kender dig. Du har valgt? Ja. Ja, jeg har valgt bare roligt. Okay. Se, når vi løfter lukken op, ikke? Altså, nej. Det er ikke. Må jeg gerne løbe den om? Det må du godt. Var det fordi, du lige havde valgt rød? Hvad? Ja. Okay, det kan man jo ikke. Nej, nu er det meget sådan her. Man går altid tilbage, tyven går altid tilbage til gerningsstedet. Hvad var den første farve, vi startede med her? Den første farve, jeg ved ikke. Det er jo sjovt, hva'? Så ved du, skulle gerne være den farve, du følger.